Jeg forsker i, hvor når og hvor hurtigt indlandsisen i Nordgrønland den forsvandt efter sidste istids afslutning, da der skete en hurtig global opvarmning. Og så har jeg et særligt fokus på at forbedre de dateringsmetoder, der findes, så vi kan trække mere information ud af sedimenter og stenprøver, end man kunne før i tiden til at besvare de her spørgsmål. Det er vigtigt at vide, hvor hurtigt indlandsisen smeltede tilbage under fortidens globale opvarmning, for at kunne få en idé om, hvor hurtigt indlandsisen den vil smelte i fremtiden under den globale opvarmning, vi oplever nu. Jamen, jeg havnede egentlig med den her forskning, fordi jeg på et udvekslingsophold kom til at snuse lidt til noget forskning med fokus på havniveaustigninger. Det synes jeg var enormt spændende, og jeg fik lov at arbejde med nogle computermodeller, hvor jeg integrerede noget historisk data af havniveaumålinger. Og på den måde fik jeg udvidet noget information, som lå der, data man har indsamlet i løbet af flere hundrede år, til at så implementere det i en computermodel, som kunne sige noget om hvordan havniveauet varierer. Noget af det absolut fedeste ved min PhD, det var alle de ekspeditioner, jeg har været på for at indsamle data i Nordgrønland, hvor så har vi taget op til de her fuldstændig øde områder med ekstremt smuk natur og ligget i telt eller boet i nogle af Siriuspatruljens hytter, og så har vi kørt rundt på ski eller på snescooter og indsamlet borekerner fra søer, mens man samtidig skulle holde øje med isbjørne og også lige kunne huske at kunne finde hjem igen igennem ødemarken. Det har været nogle fuldstændig unikke oplevelser. Jeg håber, at jeg kan få lov til at blive med at udvikle metoder og det her med at hive information ud, som har været utilgængeligt før, det synes jeg er enormt spændende. Og bringe ny viden til verden, som ikke var der i går, den kan jeg hjælpe med til, at den måske er der i morgen.